Tør man drikke for pengene? Det tror jeg tør. Nej, det skal du altså ikke gøre. Det går bare galt. Hvis jeg dog bare fik lov til at sidde ved baren, så lider ingen nød. Men der er en, der holder mig tilbage. Jeg skal derind igen. Hvor tror du på vej hen? Kan jeg forestille mig, Nille siger, imens hun blokerer vejen for mig med sin pisk i hånden. Du bliver altså nødt til at vende om igen. Også selvom drengen siger, at jeg skal have noget drik. Men er drengen ikke mere betydningsfuld end dit hoved? Jo, den er. Skal jeg måtte banke på? Hej, er herude. Det forpulede kvindemenneske. Jeg ville trodse hende, hvis det ikke gjorde ondt, når hun slår. Men... Styr trang, Jeppe. Vil du virkelig have tæsk for et enkelt glas? Nej, ikke dengang. Jeg må gå videre. Også selvom jeg så gerne vil. Der er måske forfærdelige ting, hvis I ikke går videre nu, ben. Lad være med at gå mod kronen. Det er som om min krop er splittet i to. Benene og trængen vil til kronen, men mit hoved siger, at jeg skal til byen for at købe ind. Men måske vil Jakob låne dig penge til et glas. Ja, måske. Hej Jakob, et glas tak. Nå Jeppe, du er kommet tilbage. Jeg tænkte nok, du fik for lidt. Hvad siger du til et glas brændvin? Det kan da ikke gå helt galt. Det har du ret i. Giv mig for 100. Når jeg først har drukket, bliver du nødt til at låne mig, om du vil det eller ej. Her er et glas brændvin, men jeg skal have pengene først. Du kan sagtens låne mig, mens jeg drikker, som det står i ordsproget. Ordsprog betyder ikke noget, Jeppe. Hvis du ikke betaler, så får du ikke en eneste tår. Vi nægter at låne penge ud. Ikke engang til dronningen. Vil du ikke nok låne mig? Jeg er jo en ærlig mand. Ingen lån. Tag de 100 kroner, din nære røv. Nu har jeg betalt. Nu må jeg drikke. Det var dejligt. Ja, det gør godt. Ja, det er det gode ved brændvin. En susen i kroppen. Nu tænker jeg hverken på min kone eller pisken. Jeg blev fuld efter sidste glas. Kan du synge den her sang, Jakob? Haps, haps, haps. Nu skal vi have snaps. Jeg har selv lavet denne sang. Det er godt med dig, Jeppe. Jeg er ikke så tåbelig, som du tror. Jeg har også skrevet en sang om skomageren. Skomageren er en bonderøv. Ia, ia, oh. Ej, nej. Det er sgu da ikke dig, der har lavet den. Det er bandet. Ja, den er god med dig. Giv mig bare et glas mere. Gud, jeg kan se, du er en dejlig mand, Jeppe. Du får en lille shoes mere. Hey, Jakob. Giv mig blot 4 shoeser. Jep. Jorden drikker vand, og havet drikker sol, og solen drikker hav. Alting i verden drikker. Skål. Held og lykke med damen. Ja, das ist richtig, meine gutes Mann. Du bist sehr gut. Oh, ja. Jeg kan høre, at du kan snakke tysk, Jeppe. Jeg er pissegod, mens jeg er fuld. Det er kun der, jeg snakker. Ja, så snakker du det mindst 1 gang om dagen. Jeg har været 10 år i militsen, må jeg ikke forstå mit eget sprog. Det ved jeg nok godt, Jeppe. Vi har jo været i militsen sammen i 2 år. Nu husker jeg, at du løb bort og blev hængt. Jeg skulle hænges, men jeg blev frikendt igen. Ærgerligt, du ikke blev hængt, Jakob. Du var med til den der aktion, du ved nok selv. Nej, der har jeg ikke været med. Jeg glemmer aldrig det første skud for Sverige. Jeg tror, det skød 3.000-4.000 mand. Das ging wer dübel, so Jakob. Du kannst wohl, dass ich kommen. Ich kann nicht nicken, dass ich jo bange var in Datslejr. Det er hårdt at være tæt på døden, især når man går mod fjenden. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, hvor frygten kommer fra. Jeg lå i natten og tænkte på den aktion. Jeg forstår ikke, at du, som har været soldat, lader din kone bestemme over dig på den måde. Jeg havde en her, så skulle du se, hvem der har bukserne på. Endnu en juice, Jakob. Der er stadig penge tilbage. Giv mig også en øl. En lipsi var en mand, en lipsi var en mand, en lipsi var en ledermand, en lipsi var en ledermand, en lipsi var en mand, der nam en fru. Skål, Jeppe. Ej, en skål for dig og en skål for mig, og alle gode venner skål. Ej. Vil du ikke drikke en skål for kongen? Jo, giv mig en enkelt sjus. Ham kongen er en rar mand.
Nej, nu har jeg ikke flere penge. Nu må jeg låne nogen. Nej, Ebbe, du tåler ikke at drikke mere i dag. Jeg er ikke en, der vil have, at mine gæster skal vælte rundt i min bar og drikke mere, end de kan. Giv mig en schusser mere. Nej, Ebbe, nu får du ikke mere. Husk nu, du har en lang vej forud, du skal gå. Din svindler. Skiderik. Idiot. Ej. Farvel, Ebbe. Kom godt hjem. Meget af mine ben ikke kan bære mig med. Stå du stille, for fanden. Tak for lort, Jakob Skomager. Jeg må hellere komme ud og komme videre og trække noget frisk luft. Hvilken vej skal jeg må gå? Hvad var det for en skomagerbrændvin? Du maler som en tyrk. Det lader til at blive et godt år. Kornet står højt. Det er rigtigt, men så bliver prisen på korn lav. Det betyder intet. Bønderne plejer at klare sig. De klarer sig, men de tigger altid efter sædkorn. De drikker jo alle deres penge op. Her i byen bor en skomager, Jakob, som gerne hjælper dem og deres tørst. Han kommer salt i øl, så de drikker mere. Ham må vi af med. Hov, se der. Der ligger en mand. Må han er død? Gå og se efter. Det er Jeppe på bjerget. Han har en ond kone. Vågn op! Han vågner ikke lige meget, om vi trækker ham i håret eller slår ham med en kølle. Nu skal vi have det sjovt. Lad ham bare ligge. I er gode til at komme med idéer. Find på noget meget sjovt med ham. Hvad med at binde en krans om hans hals og klippe hans hår? Hvad med at indspærre ham ind i blæk og se, hvordan hans kone reagerer? Det lyder sjovt, men hvad siger du, kære Erik? Hvad med at tage tøjet af ham og lægge ham i din allerbedste seng? Næste morgen, når han vågner, leger vi, at han er herre på gården. Når han tror, at han er herren, drikker vi ham mega fuld og giver ham hans eget tøj på igen og lægger ham tilbage. Når han vågner, vil han tro, at han har drømt så dejligt, eller virkelig har været i paradis. Erik, du er jo fantastisk. Men hvad hvis han vågner, når vi tager ham? Det gør han ikke, tro mig. Han sover mega tungt. Intet kan vække ham. Vi gør det. Tag ham med og giv ham mit fineste tøj på og læg ham i min seng.